udfordringerne med klimaforandringer vil kræve store forandringer i den måde, vi bruger vores landskab på. Vi skal finde plads til sol- og vindenergi. Vi skal forebygge oversvømmelser og finde plads til mere sammenhængende og rigere natur. Vi skal udtage lavbundsjord og skabe mere skov. Vi skal lave gode fødevarer på de bedst egnede arealer, og det skal være godt at bo på landet. Vi kan bruge landskabet mere bæredygtigt, hvis vi bøjer os mod hinanden i lokalsamfundet. Nogle er allerede i gang. Collective Impact, det handler om, hvordan er det, vi i fællesskab kan genforhandle, hvordan landskabet ejes og bruges, sådan så vi opnår bedre resultater på flere bundlinjer. Det her, det handler om, at de lokale faktisk har en mulighed for at være med til at forme deres egen fremtid i lige præcis deres område. Det er der en kæmpe energi i, og det vil folk gerne. Så egen interessen omkring det her med, at hvordan er det, jeg skaber betingelserne for, at mit liv bliver bedre, at det kan faktisk have en effekt, som gør, at vores allesammens liv bliver en lille bitte smule bedre, hvis vi griber mulighederne. En jordreform kan være rammen om, at vi tager ansvar for vores grønne fremtid på landet.